Godmorgen Danmark. Velkommen til vores første nogensinde webinar, der kommer til at holdes på dansk. Odoos vækst i Danmark. Det er den europæiske, alt i en open source løsning til din virksomhed. I dag, vi kommer til at snakke for det meste på dansk. Jeg er den eneste i virksomheden, der faktisk snakker sproget. Lige ved siden af mig, så har jeg min kollega, og han kommer til at snakke lidt engelsk, fordi han har gjort en han har haft en kæmpe stor rolle i at åbne Danmark-markedet, og lad os lige præsentere os først. Ved siden af mig, så har vi min kollega. Hello everyone, so nice to meet you. My name is Gonzalo Garcia. I've been working at Odoo for the last 5 years already. And for the last years, I also been working and developing the Danish market. So we are very happy and excited to do this first webinar to tell you a little bit what Odoo is about, and of course what is going on in the Danish market. My English is good, but my Danish not that much. So for the sake of your ears, we're going to do this first part of the presentation in Danish, also for your convenience. However, at the end, we're going to have a Q&A session that is going to be done in English. So please, if you have any questions or something that is not clear in the webinar, take note, and we're going to answer all the questions at the end. Godt. Tak skal du have, Gonzalo. Mit navn er Lukas, og jeg er faktisk født i Slovenien, og så har jeg boet i Sverige hele min voksne liv, og det kan I godt høre. Det er enten Sverige eller Færøerne, det plejer jeg at høre. Jeg har også boet i Danmark i 5 år, og det er grunden til, at jeg faktisk snakker dansk. Og jeg syntes, det var lidt pinligt at bo i Danmark med at snakke svensk. Så jeg tog lidt tid og engagement og lærte mig sproget. Okay. Jeg flyttede til Belgien for 1 år siden, og jeg er kæmpe glad at være her, og den her fantastiske firma. Min rolle i virksomheden, jeg er en forretningsrådgiver, og hvor vi gør i første hånd, hvor en forretningsrådgiver gør, han gør i første hånd, er det vigtigt at vide, hvad jeres virksomhed gør, hvordan I arbejder i dag, hvad er det for pain points I har, for eksempel. Det er vigtigt for os at få indblik i jeres virksomhed, så at vi kan præsentere i næste omgang et skræddersyet system, som viser, hvordan I skulle arbejde fra systemet, i stedet for at bare vise lidt enkle funktioner. Og du er meget fleksibel, og vi arbejder på den måde. Okay? Dagens oplæg, vi har 6 punkter, vi kommer til at snakke om, eller faktisk 5 stykker, og så er det en Q&A session i slutningen. Til at starte med, hvad er Odoo? Vi kommer give en introduktion, hvad Odoo er for noget. Hvordan man får adgang til det. Hvor meget koster det? Hvor stammer vi fra? Og hvor findes vores kontor, for eksempel. Den andre punkten, som vi kommer at snakke om, er, hvad er det, der adskiller os fra de andre softwares eller programvarer, der findes verden rundt. Væksten i Danmark. Jeg har faktisk ikke været med og gjort jeg har ikke medvirket i væksten i Danmark, men derfor har vi min kollega Gonzalo, som kommer til at snakke om det lidt mere i detalje, og det kommer vi spørge lidt mere om i Q&A session. På tredje punkt kommer vi at fokusere lidt på statistik, hvad vi har gjort for at få godkendt med bogføringsloven i Danmark, og for at se, hvor hurtigt Odoo vækser faktisk i Danmark. Den fjerde punkt, det er demo. Vi har lovet en demo, og så har vi lovet den på dansk også. Selve programvaren kommer til at være på engelsk, fordi jeg arbejder for det meste i den engelske område, eller hvad kan man sige, i den engelske database, så jeg var ikke helt færdig at holde det på dansk. Men i demo, så kommer vi lave en præsentation af CRM-systemet og en nem introduktion i Odoo. Det er den første webinar, og det er den første introduktionen, så vi holder det simpelt og enkelt. I fremtiden i hvert fald, så kommer vi dække alle emner under tidens gang. Odoo består af
80 forskellige applikationer, så vi er nødt til at tage et skridt i taget. Okay? Og så femte punkt, hvordan kommer jeg i gang? Hvordan starter man at bruge Odoo? Det kommer vi også til at dække. Vi har en 14-dages free trial for eksempel. Alle sammen kan gå ind og starte en free trial. Det koster ikke noget, og man skal kun angive firmans navn, e-mailadresse og virksomheds eller mobilnummer. Og så det vigtige er, at vi godkender mailet, som vi får ind, så at vi kan aktivere databasen. Sidst men ikke mindst, som sagt, vores Q&A session. Jeg beder venligst alle sammen at skrive spørgsmål på engelsk, så at vi har mere tid at besvare spørgsmål, i stedet for at jeg skal oversætte dem. Og så måske er jeg ikke den bedste i dansk at oversætte, og grunden til at jeg siger det er fordi, som jeg sagt før, at Gonzalo har kæmpe stor kundskab om Danmarks marked, og hvad vi har gjort for at udvikle selve markedet. Okay. Vi går videre. Hvad er Odoo? Spørger masser af jer. Måske har I hørt, set YouTube-reklamer, måske har I set en billboard nogle steder, I har været udenlands i Italien, og så har I set Odoo. Den er bekendt. Hvor har vi set den? Okay. Odoo er en open source løsning til alle virksomhedsprocesser. Det er en open source, SaaS, og det er modulbaseret. Og det er det, der gør os lidt unikt. Okay? Vi går videre, hvordan man får adgang til Odoo. Som vi kan se på billedet, så har vi 2 alternativer. Det er enten computer eller mobiltelefon. Okay? Og nemt og enkelt, enten URL-link skriver vi ind, og så logger vi ind med vores brugernavn, og selvfølgelig løsenord. Det er et alternativ, og så kan vi faktisk nedlade applikationen, og det er ret værdifuldt, kan man sige, for virksomheder, der laver en masse field service, eller har job måske på noget lager, der man skal scanne ting, eller så behøver man bare ifylde tidsrapport, eller alt muligt. Så de 2 alternativer har vi, web URL og applikation. Både er tilgængeligt, der er ikke nogen forskel mellem de 2. Okay, vi går videre. Så vores slogan i Odoo er, at vi hjælper virksomheder med at nå mere på mindre tid. Og hvordan gør vi det? Det er et godt spørgsmål. På næste slide kommer vi at se, at vi har skabt et unikt produkt, der er fuldt integreret. Hvad mener vi med fuldt integreret? Det betyder, at, som jeg sagde før, at det er modulbaseret. Så alle vores applikationer kommunicerer med hinanden, afhængig af grunder, vi sætter for dem. Vi kan godt måske sige, at de ikke skal kommunicere med hinanden, men det er det meste virksomheder gør i dag, så vi vil gerne, at de kommunicerer med hinanden. Odoo er fuldt udstyret, så vi har alle forskellige applikationer. Vi har CRM, vi har sales, vi har lagerstyring, produktion, indkøb, alt muligt. Det kommer vi til at snakke lidt mere om i demonstrationen, som jeg kommer til at gøre. Det består også af masse automatiseringer, og det meste er allerede automatiseret, men vi kan lave et dybere skridt med automatisere ting. Det, der er fantastisk med Odoo, er, at det er skalebart, og det betyder, at vi vokser samtidig som, eller Odoo vokser samtidig som vi som virksomhed vokser. Det betyder, at vi kan helt enkelt begynde med, vi siger, at vi har en lille virksomhed, vi kan begynde med at nedlade en applikation, og samtidig som vi opdækker nye behov, så er det nemt, simpelt. Odoo består ikke af nogle sådan en packages, og det er ikke den der standard klassisk plug and pay, uden vi har en applikation, der hedder faktisk apps, og så kan vi nedlade alle forskellige apper under tidens gang. Desuden så kan vi også have
for eksempel en database, og så kan vi skabe en duplikat af den der database, så kan vi prøve yderligere vores workflows, selvom vi er afhængige af noget andet system, som vi har som vi har 1 år, 2 års aftale med. Så hvis vi finder ud af, at men Odoo er betydeligt bedre, og det er meget nemt, at at en applikation er integreret med hinanden, så kan man behøver ikke nogen uddannelse, kan man sige. Man kan prøve ting, inden vi går faktisk og implementerer dem. Okay. Og sidst, men ikke mindst, er Odoo er meget intuitiv. Det betyder, at det er brugervenligt, og hele interfacen, der vi har, er også simpelt. Meget består af drag-and-drop system, og så har vi lidt specielle ting i hver en applikation, men det kommer jeg til at dække i demoen. Desuden, når jeg siger intuitivt, mange forskellige programvarer, de har stængt kode, kan man sige, så man kan ikke lære sig systemet uden at have en konsult. Med Odoo, så har vi dokumentation, der er tilgængeligt. Den kan man finde på vores hjemmesider, eller skal man bare skrive en Odoo documentation. Og der kan vi faktisk se alle vores alle funktioner, der Odoo faktisk består af. Og det er kæmpe meget at læse, så hvis man ikke er så god til at læse, eller har ikke den tiden, eller forstår ikke så godt engelsk, det betyder ikke noget, fordi den er oversat til dansk også. Men som sagt, hvis man ikke gider at læse en masse, så har vi også en YouTube-kanal, der vi kan finde det samme ting faktisk. Det vi kan se i vores dokumentation, kan vi se også i vores YouTube-videos. Good, vi går videre. Okay. Alt samlet på et sted, og aldrig har det faktisk været nemmere. Vi har en app til alle jeres behov. Føles som, at jeg har snakket om det ret meget, men det er rigtigt, og du drømmer ikke uden. Vi har, som vi ser, vi har vores sales, produktion, inventar, purchase, alle de her forskellige apper. Det er det, jeg mener, når jeg siger, at det er modulbaseret. Okay, så når vi har CRM'et, vi går bare ind i den, og hele vores CRM-system er derinde. Hvis vi går videre og kigger lidt på vores konkurrenter. Når jeg holder møder med mine klienter, selvfølgelig, altså lige nu ser vi Economics, vi ser Notion, vi ser Salesforce. Det vi ikke ser herinde er Excel sheets også, og det findes ret meget i dag. Så hvad Odoo har gjort, er integreret alle de her forskellige applikationer, men hvis vi tager SAP for eksempel, vi kan se, at vores konkurrenter er lidt mere industri-specificerede, kan man sige. Hvis vi tager SAP for eksempel, Sales, Manufacturing, Inventory, Purchase. Det er de her 4 funktioner, som SAP udfylder. Hvis man behøver, hvis man skalerer, hvis man vil gøre forandringer i systemet, da er man nødt til at kontakte en konsult, og så bygger de et system til jer. Med os, med hjælp af dokumentationen, med hjælp af YouTube-videos, så kan vi også faktisk lære os system alene. Og selvfølgelig har vi også vores konsulter, og det er anpasset for alle virksomheder. Hvis man har råd til at investere masser af penge i et system, og hvis man er nystartet. Så det synes jeg er meget interessant med Odoo, at faktisk uden særlig meget penge, så kan man starte, eller så kan man begynde at bruge en programvare. Okay. Vi går videre. Skalere dine behov med alle apps. Føles som, at jeg nævnte det før også, men vi siger, at jeg er en lille virksomhed, jeg er lige startet, jeg printer måske 3D legetøj-ting, eller noget sådan, og jeg er bare nysgerrig, jeg vil gerne se, hvordan det går. Selvfølgelig har jeg lagt ind lidt penge i min virksomhed, men det er en risky business også, vi ved aldrig, hvordan det kommer til at gå. Så for eksempel, vi kan starte med at bygge vores hjemmesider. Det er en enkel drag-and-drop system, og der består af forskellige maler også. Så vi behøver faktisk ikke have nogen kodekundskab, når vi bygger en hjemmeside. Okay.
vi har fået lidt kontakt. Ja, mennesker har set vores produkter, det er blevet interesseret. Okay? Og samtidig så kan vi skalere i takt med virksomhedens vækst. Det betyder, at okay, jeg har fået kontakt på min hjemmeside, der er mange, der er blevet interesserede, og lige pludselig så har jeg en masse andre ting, som jeg er nødt til at fokusere på. For eksempel, ja, jeg har begyndt at snakke med 5-10 forskellige kunder. Ja, jeg behøver et CRM-system. Hvordan skal jeg have overblik over det hele? Okay? Vi har begyndt at sælge ting, og så behøver vi også selvfølgelig salgsmodulen. Okay? Så, og ja, efter vi sælger ting selvfølgelig, så behøver vi også inventar. Og det er det, der gør Odoo meget specielt og unik, som den er. At vi behøver faktisk ikke, hvad kan man sige, vi behøver ikke investere i forhånd en masse penge og bestemme, hvor der er for applikationer, vi kommer til at bruge. Under tiden man skal lære, ja, så går man ind i apps og bare installerer mere og yderligere apps, som man har behov af. Okay. Vi går videre. Hvad er det, der adskiller Odoo fra de andre virksomheder? Hvor er det som forskelligt? Det har jeg også selvfølgelig nemt lidt før, når jeg snakker om, at det er altid et integreret selvfølgelig, og at vi har en modul for hver applikation. Men hvis vi går på næste slide og kigger på vores positionering. Vi forandrer komplekse forretningsbehov med enkelte og brugervenlige interface. Hvis vi kigger på charten til højre side, så kan vi se virksomhedsområder og brugervenlighed. Det føles som, at jeg har snakket meget om SAP, så jeg kommer til at tage Oracle som eksempel. Oracle, deres virksomhedsområde, selvfølgelig er det meget ting, man kan gøre med Oracle. Og MS Dynamics også, NetSuite. Ja, det er et kæmpe gode system, men spørgsmål er, hvor meget er man nødt til at investere? Hvor meget skal man tænke på i forhånd? Hvordan går det med uddannelse? Altså, hvordan kan man lære sig i systemet? Og sidst men ikke mindst, hvor brugervenligt er det egentlig? Dem, der har brugt forskellige applikationer, jeg kommer ikke til at se, hvorfor nogen, men dem, der har brugt dem, ved, hvor brugervenlig eller ikke brugervenlig de er. Okay. Hvis vi går videre og kigger på charten længere ned, så kan vi se, ja, lidt er de mere brugervenlige programvarer. Vi kigger på HubSpot, vi kigger på Shopify. Ja, de er brugervenlige selvfølgelig, men det er altid en omkostningsting, når vi snakker om brugervenlighed. Så ja, de er også intuitive, de er nemt at bruge, men spørgsmålet er, hvor meget koster de? Og sen, hvis vi har en Shopify, ja, okay, hvor meget kan vi faktisk håndtere i Shopify? Vi har ikke nogen CRM-system der, og lægerstyrning. Jeg er faktisk ikke helt sikker, men ja. Men vi mangler ting. Vi mangler marketing for eksempel. Vi mangler, ja, vi har ikke alt, så som vi har i Odoo. Og derfor kan vi se den længst op til højre med virksomhedsområdet, længst op, og så brugervenlighed. Og det er det, der adskiller os faktisk. At vi har længst op i charten, og vi har alle de her ting, der en virksomhed har behov af. Okay. Som sagt, i starten så fortæller jeg her, at vi kommer at snakke lidt om priset, og værdi for pengene, det er noget, der er vigtigt at tænke på. Og ja, det er rigtigt, du drømmer ikke. Som vi ser, så har vi 3 forskellige planer, og længst til venstre, for eksempel, så har vi vores One App Free. Meget populære er One App Free, og faktisk det går i henhold med det, jeg snakkede om før, at der er mange faktisk virksomheder, der starter med One App Free, og så lige pludselig, når behoven vokser, så eller når behoven vækser, så kan de gå ind på en betalt prænumeration. Okay. Så en app, man er meget begrænset. Det er kun en applikation, man har adgang til, men man har ubegrænset adgang bruger, og så er det ubegrænset til os. Som vi kan se lidt længere ned, så står det Odoo Online. Det er vores cloud hosting platform, og vi dækker alt fra
data backup, data i vedligeholdelse, fail finding, vi har bug fixes. Vi snakker også om kundetjenest, så man har kundetjenest verden over, og sen får man en kontaktperson under kontraktets løb, kan man sige. Så man har altid nogen at henvende sig til, hvis vi ikke snakker om support, hvis vi snakker om andre ting. Selvfølgelig, hvis man vil have hjælp med, man kan måske ikke altid gå til customer support uden. Man kan også have nogle person, man vil bare snakke lidt om. Og det er min rolle lidt i virksomheden også, at anbefale, hvordan vi kan bruge Odoo. Okay? Selvfølgelig opgraderinger. Hver system har opgraderinger, og Odoo har cirka 4 opgraderinger under årets løb. Og vi har store versioner, og så har vi små versioner, og man er ikke tvungen til at opgradere, faktisk, hvis man er tilfreds med et system. Så selvfølgelig får man spørgsmål, vil du opgradere, men ideen med opgraderingen er, at vi samler meget feedback fra vores kunder, og vi prøver at implementere ting, der er stor demand på, kan man sige. Okay. Det er det for One App Free, hvis vi går videre til standard plan, og det er 19,90 euro i måneden, hvis man tegner et års aftale. Så hvis vi kigger på 1990, ja, selvfølgelig er det 1990, men det er priser, der er kalkuleret, hvis man skriver årligt aftale. Årligt aftale for en bruger er cirka 240 euro. Vi tilbyder 20% rabat til de første brugere de første år. Hvis vi kan se ved siden af, så står det 24, der er understrykket, og det er priset, man betaler andre året, tredje året, fjerde osv. Hvis Odoo ikke bestemmer og har prisregninger, kan man sige. Okay. Samme ting er inkluderet, når det gælder hosting. Vi dækker hostingen, data, vedligeholdelse, customer support, samme ting. Både One App Free og Standard har samme hostingsmuligheder. Okay. Den sidste og den bedste, kan man sige, er vores custom plan. Hvis vi kigger 29,90, den er lidt dyrere i første år, og den er lidt dyrere i andre år også. Hvad er forskellen mellem custom og standard? Standard tilbyder det, som en standardformat Odoo har. Hvis vi vil gøre forandringer, hvis vi vil automatisere ting, hvis vi vil gøre applikationen lidt mere specifik ifølge vores workflows, så kan vi faktisk customize ret meget. Og det kommer vi at snakke om. Odoo Online, samme ting, samme hosting. Og sen vi ser, at vi har 3 forskellige hosting-alternativer. Odoo Online, Odoo SH. Hvor er Odoo SH? Er det nogen, der har hørt om Odoo SH? Ja. Jeg kan sige, at det er en udviklermiljø. Det betyder, at Odoo som standard, den har lidt begrænsninger, når det kommer til automatiseringer, men med hjælp af Python og Java-code, så kan man faktisk gøre de her anpasninger i Odoo SH. Vigtigt at notere, at Odoo SH også har en forskellig pris, når det kommer til hostingen. Men vi snakker lidt mere pris, så kan I kontakte mig, eller så kan I booke et møde via Odoos hjemmeside for at gå ind i lidt mere detalje. For det er en masse ting, der indgår i Odoo SH, og det er mange ting, man er nødt til at diskutere selvfølgelig. Det er ikke bare en hosting-platform, og that's it. Uden det findes lidt forskellige environments, og det snakker vi lidt mere om i detalje. Måske i fremtidige demonstrationer, eller så hvis I er super nysgerrige, så kan I kontakte en af vores forretningsrådgiver. I Custom Plan så er også hosting på egen server inkluderet. Det er hvis man har følsom data, man vil køre det her selv, det kan man gøre. Vi anbefaler altid at ikke starte med on-premise, fordi store ressourcer vi er nødt til at lægge ned på det her.
Det betyder, at backup og vedligeholdelse, det er noget, I selv er nødt til at gøre, og en mere ting, der vi ikke tilbyder i on-premise, det er faktisk vores kundetjeneste. Kundetjeneste, i og med at det er on-premise, så kan vi ikke se i jeres database. Selvfølgelig går vi ikke ind i database, men så hvis der er noget, der skal hvis der er noget, der skal løses, selvfølgelig er vi nødt til at få adgang til det. Så til at starte med, når man starter Odoo, ja, vi anbefaler altid, at den var på Odoo Online eller Odoo Sage, så når man har fået ressourcer og lært sig systemet, ja, så kan man flytte fra on-premise. Man behøver faktisk ikke bestemme til at starte med, at man skal gøre noget i 5 år fremover. Uden. Vi kan bare begynde lidt småt, lidt simpelt, og sen under løbets gang, ja, bare vokse under tiden og gøre forandringer. Også? Good. Vi går videre. Vi har vores Odoo Studio. Og Odoo Studio, det er en, hvad kan man sige, det er en kæmpe, stærk tilpasningsværktøj. Det betyder, at hvis vores CRM-system ser på et måde, ja, vi kan tillægge felt med Odoo Studio, vi kan lave automatiseringer, vi kan skabe webhooks, og vi kan til og med faktisk skabe vores egen applikation. Og det er det tætteste på, man kommer til udviklermiljø, uden at behøve have kode. Okay. Multiforretningsstruktur. Hvis man har en holding company med masser af forskellige data virksomheder, ja, Odoo i custom plan muliggør, at du driver alle virksomheder fra et og samme sted. Vi har en toggle længst op til højre, og derfra så kan vi vælge, hvilken virksomhed vi vil fokusere på. Alle virksomheder har sin egen database, kan man kalde det for. Så hver virksomhed har sin CRM-system, hver virksomhed har sin lagerstyring, for eksempel. Og hvis vi går videre til External API, altså ekstern API. Hvis man er afhængig af noget andet system, som jeg sagde det før, at man måske har skrevet på langtidsaftale, og ja, man er også, hvad kan man sige, man har lært sig det systemet under lang tid, og man vil ikke flytte fra et system til en anden, ja, så kan vi bygge en bro mellem de to systemer. Vi bygger selv ikke APIs, det gør I selv, eller med vores lokale partners for eksempel. Good. Virkelig værdi for pengene, ikke også? Good, vi går videre. Selvfølgelig findes der lidt mere at snakke om her, men det er bare en lille introduktion til at starte med. Okay. Odoo, ja, måske har I ikke hørt meget i Danmark om, men som vi kan se, så har vi 18 kontor verden rundt. Okay? Lige nu er vi i Le Val-de-Neuve. Det er vores hovedkontor, der ligger i Belgien, i franske siden Wallonie. Og selv arbejder jeg faktisk i Antwerp, og sen har vi en mere, der hedder Grand Rosier. Og det er der, hvor udviklerteam faktisk arbejder. Vi er masser af ansatte, jeg kommer gå ind på nøgletal lidt senere, men i hvert fald, vi vokser hurtigt, og vi er nødt til at have kontor verden rundt. Som vi kan se, så har vi 3 faktisk i USA, en i Mexico, i Brasilien, Australien, Hongkong osv. Fordelen med at have kontor verden rundt er, at vores kundetjeneste faktisk er altid tilgængelig. Vores kundetjeneste er integreret, og det betyder, at ja, hvis du stopper med jobbet 11 sent om aftenen, og har opdækket noget, eller du vil forandre noget i systemet, ja, du kan stadigvæk skrive til vores live chat, som er både live chat og submit ticket, kan man sige. Og ja, hvis du skriver 11 om aftenen, selvfølgelig Europa, kontoret kommer ikke til at svare. Vores arbejdstid er 9-18, men ja, heldigvis så er du i kontakt med nogen, der har lige startet med sin job i Australien eller San Francisco, for eksempel. Good. Vi går videre. Okay, så det her er nogle af vores referencer og
firma, der arbejder med Odoo. Så vi kan se, så er det meget fleksibelt, og vi er ikke afhængige af nogen specifik industri, kan man sige. Vi har den offentlige sektor, vi har finansielle tjenester, konsumenter, mad, produktion, logistik, service. Det betyder, at Odoo er meget fleksibel og tilpasningsbar for alle forskellige industrier. Så man kan bare være en lille firma med en person, kan man sige, og så kan det gå over til, jeg ved faktisk ikke, hvor mange ansatte Volkswagen har, men sikkert en masse, kan man sige. Så det er også helt fantastisk, at vi kan have tilpasninger til små og større virksomheder. Vigtige partner også. Vi arbejder ikke i Odoo kun med direkt forsäljning, kan man sige, uden vi har også vores partners, der sælger vores tjenester. Bonus med det er, at de plejer at befinde sig på, eller i jeres lænder, kan man sige. Så det, som er rigtig vigtigt, at I kan få den der personlige kontakten med en af vores partners. Og det her er bare et eksempel på nogle af de lidt større partners faktisk. Og de bruger hele vores system også som deres ERP-system. Men de hjælper os med at implementere og sælge det her system til andre virksomheder. Vi har kæmpe meget at gøre, så det er fantastisk, at vi har også vores partners, som hjælper til. Og det vigtige er, at de hjælper til med lokaliseringen også af en specifik marked. Okay. Nøgletal. Kun i Odoo, så har vi 6.500 medarbejdere. Og nu snakker jeg om kun i Odoo SA. Det betyder, alle i forskellige kontor, der vi har nævnt før. Vi har 1,3 millioner glade brugere. Fakturering, det her er i euro, kan jeg tænke mig. Fakturering er på 500 millioner euro, og det er faktureringen, der var år 2024. Nu er den cifren steget med 38%, og det kan vi se ned i statistikken. Okay. Og så findes Odoo også i 175 forskellige lænder. Helt fantastisk. Okay, lille pause. Og så kan vi se også, at det er kontinuerligt vækst i over 15 år. Okay, fokus i dag. Jeg har lige fået en introduktion i, hvad Odoo er, hvor findes vi, hvad meget det koster, og hvor er specielt med Odoo. I dag fokus er vækst i Danmark. Vi skal kigge på lidt statistik og bogføringsloven. Så min kollega Gonzalo, han har gjort kæmpe godt arbejde og virkelig sat presset alle mulige sider, fordi vi skal få det godkendt. Så bogføringsloven er godkendt siden juni 2025. Odoo er en løsning, der er 100% udviklet i Europa. Det betyder, at det stammer fra Belgien, jeg ved aldrig, det kan jeg rigtigt, men i hvert fald, det stammer fra Belgien år 2005, og med navnet Open ERP, faktisk, det var det hedder. Under tidens gang, så har det investeret masser af penge, og lige pludselig år 2015, tror jeg, så skiftede det navn til Odoo Open Source. Og i bogføringsloven, så har vi komplet overholdelse af dansk bogføringslov på Odoo Online. Okay. Vi går videre til marketing uden grænser. Det betyder, at før vi kunne ikke lave nogen marketing faktisk i Danmark. På næste slide kommer vi se, hvor som er faktisk rigtig fantastisk, når man tænker på Odoo i Danmark. Men til at starte med, så vil jeg invitere jer alle sammen til Odoos Business Show i København den 16. oktober dette år. Jeg kiggede også lidt på registrering, gør man på odoo/events, og der kan I registrere jer, og det er gratis. It's free, right? The roadshows.
Ja, super. Okay, og det kommer over på Bella Sky, tror jeg, og på Vestamager i København, hvis jeg husker korrekt. Okay. Et lille shout-out til vores oversættere, Kira. Jeg ved ikke, hvis du kigger på, men odoo.com er nu tilgængelig på dansk. Hun har gjort et kæmpe godt arbejde og oversat både dokumentationen og både programvaren også. Så tak skal du have, Kira. Jeg håber alt er godt, og måske ses vi senere i dag også. Okay? Aktive kampagne lanceres i Danmark. Muligvis så kan vi spørge lidt mere om det i vores Q&A-session. Jeg er faktisk ikke i vores marketing-team, så jeg ved ikke så meget, der det gøres for kampagner, men ja, alt fra e-mail-marketing til billboards, og selvfølgelig en af vores største marketing-shows er jo også business-show. Og ja, også webinar, ikke også? Good. På tale om webinars, det er den første, forhåbentlig af mange flere, der kommer, og det er danske tilbagevendende webinar, der dækker alle emner, og det snakker jeg om lidt i starten. Og selvfølgelig lidt behind the scenes, så sker det endnu mere, men vi kommer ikke til at se alt, der sker. Okay? Good. Vi går videre. Det vi synes er særligt interessant med Odoo i Danmark, vi kan selvfølgelig se væksten under årets løb, så vi kan se vækst mellem 19, 20, 21 osv. Det vi synes er interessant er, at år 2020, så fik vi ikke lov til at gøre nogen marketing i Danmark. Og det der er interessant er, at selvom vi ikke har nogen indflydelse på Danmark, så har det faktisk kommet nye brugere hver år. Vi kan se, at væksten mellem 2020 og 2022, ja, rigtig meget brugere, som har ansluttet, og så har vi 23 endnu mere, 24 endnu mere. Hvis vi kigger på 25, lige nu ligger vi på den mørke orange linjen, men det er vigtigt, det er live statistik, og det er vigtigt at tænke på, at det er kun halvår, der har gået, og ikke bare det, uden vi har fået bogføringslov godkendt siden juni. Så vi kan se en forecastet højning op til 81%. Good. Vi går videre. Odoo Danmark, hvor befinder sig nuværende kunder i Danmark? Ja, godt spørgsmål. Selvfølgelig i de største steder i Danmark. Selvfølgelig det meste brugere befinder sig i København. Også Odense, Aarhus og ja, endnu mere. Jeg kan ikke rigtig huske nu. Men i hvert fald. Alt det ser især på karten, så kan vi se, at alle brugere vi har er fra 1 til 254. FTE står for full-time employees, så fuldtidsansatte, og det er vores kundestørrelse, ikke også? Det mest populære applikationer, selvfølgelig økonomi, regnskabssystem, alle kigger på nyt regnskabssystem, dyr, det koster meget penge. Ja, vi vil gerne have altid et integreret, for de plejer ikke at være integreret med andre løsninger. Selvfølgelig Danmark er et stort eksportland, og jeg sælger masser af ting, så lagerstyring er også en af dem populære applikationer. Produktion, Danmark, kæmpestor, hele Norden faktisk, kæmpestor i produktion, så det er også en af vores populære applikationer. Og så projekter og CRM-system. Top brancher er også produktion, detaljehandel, videnskab og teknologi. Og alle de her cifre kommer faktisk fra vores partners. Fordi frem til juni 2025, så var det kun muligt, at en partner kan godt implementere Odoo til jer. Good. Vi går videre. Statistik. Nok med statistik. Ja, der er det virkelig. Nok med statistik. Vi går faktisk over til vores demo. Lille øjeblik. Skal bare fjerne skærmen, og så går vi ind til vores demo. Okay. Skal bare vente til det fjerner. Okay. Så velkommen til Odoo introduktion, den første session og den første demo for alle jer,
der kigger hjemmefra eller på arbejde. Jeg skal bare fjerne den her hurtigt. Så, okay. Som vi kan se, det her er dashboarden, og det er de her forskellige apper, som vi har snakket om tidligere, moduler, som vi kalder dem. Okay? Vi kommer snakke lidt, hvordan de her forskellige applikationer kommunicerer med hinanden. Og i dag har jeg en virksomhed, og jeg har en møbelbutik, kan man sige, men jeg har ikke nogen fysisk butik endnu. Jeg har bare min hjemmeside, og ja, min visitkort, der jeg har uddelet, og så har jeg nogle pop-up stores lidt overalt. Så jeg har lagt ikke så meget penge på det, men selvfølgelig har vi gjort et godt arbejde med at få selve produkten ud på markedet. Okay? Inden vi går ind specifikt i detaljer gennem workflowet, så kommer vi til at snakke lidt indstillinger og hvad man kan gøre med Odoo. Som sagt, i dashboarden, vi ser ikke noget andet, så vi ser hele dashboarden, og så længst ned til højre, så ser vi settings. I settings, det er vores backend. Der tilpasser vi systemet ifølge vores behov. I kan selv starte en test-database og gå ind på det og se, ja, hvor det findes for muligheder, fordi det kommer selvfølgelig tage lidt lang tid. Men hvis vi snakker brugerrettigheder, det man kan gøre i Odoo, og det synes jeg også kæmpe fantastisk, at man kan faktisk gøre det, fordi i starten, når jeg startede der, hvad kan jeg sige, at det var ret meget information, og det var ret meget applikationer, og kæmpe meget indstillinger. Så til at starte med, vi kan faktisk ind i dashboarden teste ind det, vi leder efter. Okay? Så som sagt, vi kommer til at snakke om brugerrettigheder, og som vi ser, jeg har skrevet user, og så pludselig så får jeg den her alternativet frem. Okay. Det er kun mig, der er ansluttet til databasen, og den første person, der anslutter, er faktisk en såkaldt superuser, og har rollen administratør i databasen. Hvis vi går ind, brugerrettigheder, de er modulbegrænsede, kan man sige. Så vi kan se, at vores lager team ikke skal have adgang til vores sales, for eksempel. Så vi ser, at jeg arbejder på lager, og min rolle er bare at få ind og ud, jeg vil ikke fokusere så meget på salg. Hvis vi taster på sales, så kan vi se, at vi har 4 forskellige brugerrettigheder. Admin, det betyder, at du har rettigheder både til frontend og backend. User, kun frontend og eller dokumenter, det betyder, at vi har en offentlig sales pipeline, og jeg kan godt se, hvad Gonzalo har solgt, jeg kan godt se, hvad Lisa har solgt. Det er ingenting, vi dækker fra hinanden. Okay? On documents, hvis man har lidt privat forsäljning, ja, selvfølgelig, så kan man gemme den her til, at jeg kun kan se mine salg, og så har vi blank space, og selvfølgelig, hvis det er blank space, det betyder, at vi ikke har adgang til sales-modulen. Vi har stadigvæk lidt smart knapper overst, og det kan godt være, at lagerstyring nogle gange henviser til noget, der er sket i sales, i og med, at de andre applikationer kommunicerer med hinanden. Hvis vi vil taste op på den der smart knappe, så kommer det stadigvæk til at stå, desværre, du har ikke adgang til sales-modulen, venligst kontakt din manager, for eksempel. Men i dag, Lukas, han behøver adgang til sales-modulen, fordi vi kommer til at sælge lidt ting. Okay? Good. Hvis I har spørgsmål kring brugerrettigheder, den kan vi dække i Q&A session. Okay? Lidt mere funktionalitet. Som jeg sagde før, det er ikke nogen standard plug-in pay, og det er ikke noget, vi behøver bestemme i fortid, hvilke applikationer kommer vi til at bruge. Så hvis vi har kun vores hjemmeside, ja, vores virksomhed er vokset, ja, det her er vores apps-applikation, kan man sige. Og hvis vi går ind der, her kan vi se alle de forskellige applikationer, der Odoo består af. Okay? Og lige pludselig så har jeg bestemt, at okay, det koster meget penge at få ind alle de her møbler, der jeg sælger. Jeg har lært mig systemet, jeg ved, hvilke materialer jeg bruger. Ja, vi har bestemt os at åbne en produktionssted. Så med simpel knap, så kan du bare taste install, og så kan vi nedlade selve applikationen.
Vi giver det 2-3 minutter eller sekunder. Og lige pludselig så kan vi se, at den fandt ikke her før. Og lige nu så har vi mulighed at begynde at producere vores produkter og har sporbarhed, hvor der er, vi producerer egentlig. Okay. På tale om sproget også. Jeg nævnte Kira, jeg kommer til at nævne hende igen. Languages, Odoo er anpasset på alle mulige sprog, men vi fik faktisk her, og hun har gjort et kæmpe godt arbejde, så vi kan faktisk godt have selve applikationen på dansk, og den er fuldt oversat. Vi går bare ind i Add Languages, og så skriver vi dansk. Jeg kommer ikke til at køre dansk i hvert fald, men jeg kan vise det i slutningen måske, kan jeg skifte sprog, så kan vi se, at det er fuldstændig anpasset for det danske sprog. Grunden til, at jeg ikke kommer til at bruge den på dansk, det er, fordi jeg plejer ikke at gøre det. Alle mine demos er på engelsk. Okay, good. Vi går videre, inden vi går ind gennem flowet. Det er en drag and drop. Det er som hvilken smartphone som helst. Alles dashboard er unik for sig selv. Så jeg fokuserer på sales, CRM og purchase. Jeg vil have dem længst op, fordi jeg har lidt OCD, men de andre, der ikke har det, de kan lægge op det på den måde, de vil lægge det op på. Okay. That's it, mere eller mindre for en Odoo-introduktion. Selvfølgelig kan vi snakke meget mere om det, men i hvert fald, det er, hvor det består af i starten. Okay? Som sagt, til at starte med, hvis man ikke kan finde den her modulen, det er meget færdigklart. Det findes masser af forskellige moduler, så hvis vi vil gå ind på en speciel modul, så kan vi faktisk også bare teste ind selve modulen. Okay. Vi gør en dyb dykning i vores CRM-modul. Vi har 2 forskellige måder at få ind vores leads. En af dem er, at vi har en hjemmeside i Odoo, eller nogle andre hjemmesider. Det vigtige er, at vi anslutter eller opretter vores e-mail server. Vi kan redirecte alt det vi fyldes i vores kontaktform, at det kommer ind som en lead. Okay? Andre alternativer er også, at vi har vores egen e-mail server også, så vores personlige, så jeg kan sætte op min e-mail server, og så hver gang nogen sender e-mail til mig, så får vi ind det som en lead. Lige nu har jeg bare forberedt det. Jeg har ikke nogen nye indkommende leads, men i hvert fald, hvis man vil se nye leads, så skal man fjerne den her filtret, som hedder My Pipeline, fordi vi vil ikke, at alle leads kommer ind, hvis det er spam-mail eller noget, vi ikke er interesseret af, så vil vi ikke assigne det til nogen. Til at starte med, lad os bare sige, at det her er en ny lead. Okay? Vi taster enkelt knap, og så kan vi bare assigne det til Lukas. Og så hvis vi går ind, så kan vi se, at nogen har allerede skrevet til os, og de er kæmpe interesserede af vores produkter. Vi har lidt forskellige felt. Selvfølgelig, det her er rubrikken, som de skriver, interesseret af jeres møbler. Hvis vi ser yderligere felt, så kan vi se, forventet indkomst. Den kan vi opdatere. Den opdateres ikke af sig selv, men vi kan opdatere det selv, fordi vi skal se i vores statistik, hvor meget forventer vi at tjene ind faktisk. Vi kan gå ind på reporting lidt senere og fremvise, hvordan vi kan se, expected closing, og hvornår kommer vi få ind de her penge. Så hvis man elsker statistik, Odoo har masser af forskellige måder at se statistikken på. Okay. Når vi får ind en e-mail, kan man sige, då er den her feltet blank, og då er vi nødt til at skabe en klient eller en kontaktperson. For det kan være IKEA, der skriver, men det er nogen person fra IKEA, der skriver. Så vi er nødt til at ifylde de her oplysninger, og så kan vi bare create en edit, og derhen fylder vi. Det er kundekort, kan man sige. Direkt fra Odoo CRM-system, så kan vi faktisk skabe vores kundekort. Og der har vi navn, e-mailadresse, mobilnummer, boligadresse, og hvis der har nogle webside eller noget andet, så kan det også være vigtigt. Men i hvert fald mobilnummer og hvem det er assignet til. Og så kan vi se også, at vi forventer os
vinde den her affæren. Ja, snart om 2 dage faktisk. Okay. Vi bruger også tags i Odoo. Det tænker jeg er meget, meget vigtigt, fordi alle vores kontakter kommer til at bestå i vores kontaktsapplikation. Så med tags, det hjælper mig i hvert fald at adskille, hvem er hvad. Fordi vi har vores leverandører, vi har vores kunder, vi har vores ansatte. Selvfølgelig ansatte kan man filtrere væk, og vi kan bruge masser af forskellige filtre også. Men i hvert fald, når man bruger tags, det gør det simpelt for mig i hvert fald, at adskille hvem er hvad. Good. Vi har til højre side, så har vi vores chatter, og det er den her unikke ting i Odoo. Hele sporbarheden, når det handler om e-mail. Selvfølgelig har vi oprettet vores e-mail server, og al vores kommunikation kommer til at faktisk ske igennem Odoo. Okay? Så hvis vi ser den her, Odoo Rising Danmark, jeg har nylig købt et hus, og vi går igennem renoveringsprocesset. Jeg har elsket eller beundret jeres butik i lang tid, og har altid sagt, at når jeg får min egen hjem, så kommer jeg til at bruge jeres møbler. Jeg er interesseret i det her produkter, fluffy sofa, big and small, til at starte med, og så er jeg lidt i tvivl om de andre, når det handler om køkkenet og dining room, kan man sige. Han vil have, vores kunde Michael Roder, han vil have en tilbudsforslag på de her 2 ting. Okay? Hvordan gør vi i Odoo? Vi kan faktisk sende et e-mail direkte fra CRM-systemet. Så vi kan, at den åbner den her, eller så kan vi bare begynde at skrive. Jeg synes, man har lidt bedre overblik, når det handler om det her. Så kan vi sige, hej, hvad hedder han? Michael? Hej, Michael. Jeg er ikke så god til at skrive på dansk, men ja, jeg er i orden med at oversætte. Men og så har jeg keyboard også på svensk, så vi holder det faktisk i engelsk. Jeg har ikke den der ø og a, men jeg har o i hvert fald. Men hvad som helst. Hi Michael, thank you for your kind words. We have them in stock and will happily provide you with the quote. Ja, så tap. Best regards. Okay. Det findes masser af ting, vi kan faktisk lave her. Som vi kan se, så er det allerede, destinationen er allerede Michael. Hvis vi vil tillægge i CC nogle andre kontakter, så kan vi nemt gøre det også. Attachments, det kan vi tillægge. Det fungerer ligesom jeres e-mail i dag, ligesom Gmail, ligesom Outlook. Det findes ikke nogen funktion, der ikke findes i Odoo, der du ikke har i e-mail. Når det handler om signatur, ja, vi er nødt til at copy-paste ind signaturen, men det vi kan gøre er faktisk, at vi kan spare den her malen. Hvis vi har en introduktionsmail, der ligner de meste, for eksempel når vi får ind en lead, vi vil sende ind automatisk e-mail, så kan vi faktisk skabe en template. Og så vi kan bare sige save as template, og så kan vi se det intro mail, for eksempel. Og så nu har vi alle vores e-mail-maler, sparer det, og så hvordan vi manager dem, hvordan vi justerer dem, vi går ind i manage templates. Okay. Noget, der jeg gjort i går, jeg var på rejse i Ungarn, og så sendte jeg masser af e-mail 5 i morgen, og det synes jeg er alt for tydeligt, og vi har en funktion, ligesom du har i hvilken e-mail som helst, så kan vi faktisk bestemme, hvornår vi vil planlægge det her mail. Men Michael, han siger, at han vil lade det nu med det samme, så vi går i væk. Vi går og sender mailet til Michael. Okay? Vi kan godt se, at indkommende mail kommer ind på blåt, og udgående mail kommer ind i grønt. Good. Ved siden af send message, så har vi også log notes. Det er noget, der er kæmpe vigtigt for mig. Jeg kan tænke mig, at det er for alle jer. Jeg ringer måske 50-60 samtaler dagligvis, og jeg kan desværre ikke huske alt, jeg har sagt til vores kunder. Så den her er kæmpe stærk. Vi kan se, have called client, inquired about the
the dining table if there was a decision made. Client says they are still i tvivl. Okay, good. Okay, så vi kommer til at logge noget. Okay, log note. Perfekt. Good. Som vi ser, tiden, det er sparet, det er gemt. Tiden er gemt, og det er gemt, hvem der har gjort det. Så det giver os en overblik, og vi har snakket om med kunder, så det ikke kommer til nogle mærkelige konversationer, så vi ikke siger til Michael i en nyt mail, der vi siger, hvad har du bestemt dig med, hvordan det bliver med dining table. Så sporbarheden findes, og alting kommer til at logges tiden, man gør det på. Okay? Vi kan se, at vi også planlægger. Så han siger, ja, han er lidt i tvivl. Vi ved ikke, hvordan det er. Vi kan planlægge et e-mail med Michael og siger, ja, måske om en måned eller et par uger, så vil vi kontakte ham igen angående hans møbler for køkkenet. Eller spiseværelse. Jeg ved ikke, hvad det kaldes. I hvert fald. Good. Okay. Det er det hele, kan man sige. Når det handler om vores chatter-funktion. Det findes lidt mere. Selvfølgelig kan man lægge til, hvad kan man sige, PDF-filer, alt muligt. Det kan vi gøre. Og i stedet for, vi siger, at jeg har snakket med Michael i 50 e-mail, og så har han sendt en PDF hver gang vi har snakket. Vi snakker om retninger, altså nu bare siger vi, at det handler om en anden virksomhed. Ja, alle PDF'er, alle filer kommer til at gemmes i den her attachment-filen. Og så kan vi bare fjerne den og genåbne den. Good. Hvis vi går på ferie, så kan vi også tillægge andre medarbejdere i den her field, kan man sige. Så det betyder, at ja, jeg går på ferie. Ja, vi er ikke helt klar med Michael eller Michael. Jeg vil, at mine kollegaer tager over. Så vi lægger til en follower, og så pludselig får de en e-mail, som siger, ja, du er blevet assigned her, at du følger det her lead, kan man sige. Good. Okay, så vi er gået fra new. Det gik ret hurtigt med Michael. Jeg er nødt til at sige, at der var ikke nogen kommunikation imellem. Han har bare sagt, ja, jeg vil have de her produkter. Yes, du får de her produkter. Okay, så vi kan enten flytte fra new til proposition herfra, eller så kan vi bruge vores drag and drop system. Det var den her. Så kan vi bare dreje den. Suggestions, ja, vi har ikke gjort nogen suggestions. Vi har hoppet over direkte til selve proposition. Vi har lagt den i proposition. Det betyder, at vi vil gerne sende en tilbud til ham. Inden jeg gør det, så kommer jeg til at fokusere på lidt mere, hvordan vi håndterer vores leads. Som vi kan se, så har vi en, der er planlagt, en, der er i dag, og så en, der er overdue. Og på den måde, så kan vi faktisk se, ja, det giver os enkelt overblik over, hvad vi har at gøre. Vi kan faktisk filtrere og teste på, hvilke som er overdue, så at vi fokuserer på dem først. Samme ting med i dag, og så en planlagt også. Hvordan vi får overblik over vores aktiviteter, så har vi en længst op til højre, så findes det en notifications bar. Det, der er interessant, er også, at alle aktiviteter, vi har, henviser til, hvilken modul den her applikation befinder sig i. Okay? Og vi kan faktisk gå ind og se alle vores aktiviteter. Default filtre er overdue eller i dag, men vi kan faktisk fjerne den, og vi kan faktisk fjerne alle filtre, og så kan vi lege med en masse forskellige filtre. Hvis vi er CEO, jeg vil se alle aktiviteter, så kan vi bare fjerne my activities, og så får vi overblik over alle aktiviteter, men vi kan faktisk gå ind lidt mere specifikt, og så kan vi søge efter salesperson. Sales. Jeg kan ikke se den. Ja, det er noget. Måske er det, fordi det er kun en, men i hvert fald, vi kan se, når jeg signer to, ja, det er vores sales. Og så is in, og så kan vi se, at ja, det er den eneste, der er anslutten, men i hvert fald, vi kan godt se andres aktiviteter. Good. Jeg er tilfreds med det her, og så kan vi også få adgang til selve aktiviteten, som henviser til applikationen i
apps, eller i activities applikation, så kan vi se, ja, need shares. Fantastisk. Godt. Vi ringer han lidt senere. Vi er nødt til at lave lidt penge, og så er vi nødt til at sælge til vores vigtige kunde, der har sagt til os, at han kommer til at lægge penge på vores produkter. Okay? Jeg snakkede om, at applikationen er integreret med alle de andre moduler, og det betyder, at vi kan faktisk sende en tilbudsforslag direkte fra CRM-systemet. Okay. Hvis vi laver en ny quotation, så kan vi se, at det her er malen til vores tilbudsordre. Michael har sagt, at han vil have en fluffy sofa XL, og så vil han have en fluffy sofa S. Ikke også? Som vi kan se i vores charts, så har vi ikke produkterne tilgængeligt på lageret. Og jeg har gjort det på den måde, bare for at fremvise, hvordan Odoos applikationer mere kan kommunicere med hinanden. Vi har også angivet på produkt configurator, hvor priset af sofaen er for noget. Det er derfor, priset kommer til at kalkuleres automatisk. Og så har vi også rigtige skatter eller moms, der er appliceret for dansk forsælgning. Vi kan gå over og kigge, hvornår det er udløber. Ja, vi forventer at stænge den her dealen i slutningen på august, men vi siger, ja, men vi giver han 2-3 uger at tænke på det. Forskellige prislister. Lige nu så har vi kun den danske prislisten, men selvfølgelig kan vi skabe masser af forskellige prislister, og det kan være forskellige valutaer, og det kan også være specifikke priser for vores kunder. Vores specifikke kunder. En VIP-kunde, ja, han har været kunde hos os i 10 år. Ja, selvfølgelig skal han have lidt rabat til forskel fra nogen, der er første gang at besøge vores butik. Betalingsvilkår, det bestemmer I selv. Dem her findes i standard Odoo, men man kan skabe sine egne betalingsvilkår. Vi ser, at vi vil have penge med det samme. Okay? Og ved højre side, så har vi igen vores chatter, og vi har vores chatter i alle applikationer. Men jeg er tilfreds med den her tilbudsordre. Michael har sagt, at han vil have en sofa i Excel og små. Og det vi kan gøre i Odoo, er faktisk, at vi kan sende vores tilbudsordre direkte fra applikationen. Vi taster på send. Den her kommer frem. Det her document layout, den laver vi til at starte med, når vi bygger vores database faktisk. Men bare for at give et eksempel, vi har nogle forskellige i standard. Hvis man vil gå lidt dybere, ja, man kan customize dem med Odoo Studio eller med hjælp af en konsult. Man kan vælge sine farver og så sin logo også. Vi går videre. Jeg er tilfreds med den. Jeg har sendt masser af dem her. Her kan vi også se, at et automatisk meddelelse skabes, og den kan vi også forandre, og ja, vi kan oversætte den til dansk, vi kan have en på engelsk, vi kan have en på svensk, vi kan have en på masser af forskellige sprog. Det finder vi i vores backend email templates, og der kan vi gøre det lidt mere personaliseret, i stedet for your quotation 003, med dette og dette henviser til det her. Og så vil vi helst ikke heller være administratør. Uden vores underskrift kan vi tillægge længst under. Okay. Jeg er tilfreds med den. Vi går videre og sender den til vores kunde. Og her kan vi se chatter. Alt der er sket. Hele flødet kommer vi til at se, når det handler om kommunikation med vores kunde. Okay? Og så kan vi også se, at quotation staged har gået fra draft til udsendt. Det, der er meget specielt med Odoo, er, at når vi sender det her tilbudsordre, så inviterer vi vores kunde til kundeportal. Det betyder, at kunden kan få adgang til sin tilbudsordre direkte via Odoo. Og vi kan faktisk godt se, hvor kunden kan se. Okay? Det er vores customer portal selvfølgelig, og herfra så kan kunden også kommunicere med os og sige, at jeg vil gerne have 2 styk Excel sofa her i stedet for en. Okay? Så vi kan se hele kommunikationen. Vi kommer også til at få en meddelelse, at nogen har skrevet, at noget ting har forandret. Og simpelt og enkelt, hvis det allerede er så kan vi faktisk forandre selve antallet
Vi kan gå ind på at sælge 2 i stedet for 1. Så hvis vi går ind tilbage, ja, vi kan se, at units har forandret. Og det gør det meget simpelt, at vi ikke behøver til at skabe en ny forsäljningsorder, til eksempel. Eller tilbudsforslag. Godt. Det, der er fantastisk med Odoo, vi kan faktisk få vores penge med det samme inden 5 minutter, da vi har sendt tilbudsordre. Hvis de taster på Sign and Pay, så kan vi se, at Odoo kommer automatisk at læse navnet på kunden. Vi kan vælge at taste ind vores egen os, eller oplade en eksisterende signatur. Godt, men vi vælger auto. Yes, Michael, super. Fantastisk. Han er lige underskrevet, og i med, at vi har bestemt, at vi vil have betaling med det samme, så bliver den henviset også til at slå ind sit kreditkort. Det er en af betalingsmetoder, men vi har masser af forskellige også. Vi har Molly, vi har Stripe, Adyen og så videre. Vi kan gå ind på det lidt senere også. Ja, det er mine korte oplysninger. I må ikke se nogen ting, men ja, jeg vil gerne betale for de her produkter, og så kan de taste Pay. Your payment has been processed. Helt fantastisk. Vi har fået ind 58.000 kroner, men lige nu så har vi faktisk ikke produkter til stede, og vi er nødt til at leverere dem, ikke også? Jeg snakkede lidt om smartknapper, og så kan vi faktisk se, at så hurtigt vi har gjort en salg, så har det en smartknap lige pludselig kommet frem, med, som henviser til vores leverance. Men inden vi kan leverere ting, vi er nødt til at have dem på lageret, ikke også? Så det vi gør, det vi vil fremvise i dag er, som jeg nævnte, at de andre forskellige applikationer kommunicerer med hinanden. Jeg har opsat i Odoo, at vi køber ind, at vi har noget, der hedder reordering rules. Det betyder, at vores produkter har lidt regler, ikke også? Så vi har sagt, at vi sælger dem her software på spørgsmål, altså on demand. Og det behøver vi ikke altid gøre. Vi behøver ikke altid bestille ind og udsende, uden vi kan have en minimum-maksimum regel, der siger, at jeg vil have max 20 af de her produkter på lager, men ikke gå ned under 10 for eksempel. Det betyder, når vi sælger 11 stykker, der kommer Odoo automatisk at skabe en RFQ, der vi er nødt til at tjekke selvfølgelig. Vi vil ikke bare automatisere det hele, men det fungerer som en påmindelse i hvert fald. Okay. Samme ting, det her er koblet til vores leverandør Sofa World. Vi har alle deres produkter i vores katalog, og så kan vi faktisk tillægge mere produkter, hvis vi vil have. For eksempel, ja, vi mangler en mere sofa i en anden størrelse, jamen fine, vi køber ind den her også. Så jeres katalog er linket til jeres leverandør. Okay. Fungerer på samme måde. Vi kan sende ind den her RFQ, når de bekræfter, så får vi ind produkter, kan man sige. Vi håber over det hele, og vi vil bare bestille ind de her produkterne. Det, der er interessant med Odoo også, er, at det findes en forventet ankomst, så Odoo kommer til at, selvfølgelig er det afhængigt af lead times, men Odoo kommer også gøre en, hvad kan man sige, calculation, hvornår produkten kommer ind, afhængig af tydeligere, måske 10 indleverancer. Men yes, vi går videre. Yes, de her produkter, det er noget vi bestiller hele tiden, og lige nu kommer vi også til at bestille ind dem. Som vi ser, det henviser også til en smart knap, og vi kan faktisk få adgang til den direkte herfra, eller så går vi ind i vores inventar-applikation. Vi gør det hurtigt, vi gør det nemt. Yes, vi har fået ind sofa, 2 stykker, store og små, og så kan vi angive, hvor de skal ind på. Det skal ind i vores receipts. Den er linket til source document, så vi kan altid se tilbage, hvad er det for noget, som vi har fået ind med det her referencenummer. Jeg er tilfreds, det er ikke nogen serienummer, vi behøver ikke sporbarhed, vi behøver bare de her produkter hurtigt, og så kan vi få ind dem i lager. Fantastisk. Godt, nu har vi fået ind dem, og nu kan vi også gå til vores inventar, og så kan vi gøre den her
leverancen. Vi gør det meget simpelt også. Selvfølgelig er det mange forskellige delivery methods, der vi har på Odoo. Frem snakker vi om DHL Express, vi har FedEx, UPS og USPS. Det vigtige er, hvad jeg vil highlighte i dag, er at systemet automatisk trækker fra lagersaldo. Så hvis vi går ind på vores produkt, Fluffy Sofa til eksempel, products, sådan, så kan vi se, at vi har 2 af dem til hånds, og så havde vi, hvor er den andre? Ja, Fluffy Sofa S, den har vi 1 til hånds. Så når vi gør leverancen, så kommer vi til at se, at sådan, ja, disable sms, man kan også godt sende sms, når man gør leverancen. Men ja, fantastisk. Nu har vi i hvert fald sendt den her produkten, og så kan vi også se smartknappen med sporbarhed, hvor den er kommet fra. Den kommer fra lageret selvfølgelig. Og vi har sendt det til vores kunde, men eftersom vi ikke har nogen sporbarhed på den, så altså serienummer eller noget sådan, så er det ikke noget, der henviser til. Okay. Det der er vigtigt, vi kan gå ind på vores contacts hurtigt, og så kan vi godt se, at vores kunde Michael, vi har en masse smart knapper overst, så kan vi se alle opportunities, that Michael har haft. Hvor meget vi har salgt til ham, hvor meget har vi faktureret, hvilket dokument han har tillagt. Okay? Good. Og så hvis vi går tilbage til vores produkter, så kan vi se, at vi har 0 til hands på både Fluffy Sofa S og Fluffy Sofa XL. Good. Det var det, når det handler om den første. Bare en lille kort introduktion til at starte med, bare så I ser, hvordan Odoo kommunicerer med hinanden, og ja, hvordan vi kan gøre ting enkelt, simpelt og hurtigt med hjælp af Odoos forskellige moduler. Spørgsmål kring Odoo, selvfølgelig tager vi i vores Q&A session. Good. Vi går tilbage til vores slides. Sådan. Vi er færdige med demoet. Ja, vi behøver slideshow. There we go. Okay. 2 minutter. There's still additional slides. Hvordan kommer jeg i gang med Odoo? Hvis vi følte, at det her var noget, der var interessant, selvfølgelig så kan I kontakte mig. Mine e-mail-oplysninger findes på siden, der I har registreret jer. Og hvis I vil booke et møde, så bliver I automatisk henviset også til mig. Okay. Hvordan kommer jeg i gang? Vi har 2 forskellige måder, du kan i gang sætte dit projekt. Det kommer an på, hvor stor virksomhed er, og hvor svære eller komplicerede workflows vi har. Vi begynder med vores officielle partner, og der har vi vores lokale tilstedeværelse. Det betyder, at vores partner selvfølgelig befinder sig i Danmark, og de kan lave en introduktion til jer til sted, i stedet for den her virtuelle møde, kan man sige. Det er, hvordan I føler jer mere behageligt, men i hvert fald, jeg synes, det er fantastisk, at de kan faktisk gå til jeres virksomhed, at I får den her personlige, kan man sige, kontakten med partner, og så kan vi bygge en relation også, fordi de kommer til at være jeres kontaktpersoner under løbets gang, altså under tiden I bruger Odoo, ikke også? Det der er forskel lidt mellem partner og Odoo Direct, ja, selvfølgelig har de lidt mere branche-ekspertise, kan man sige, så de fokuserer sig måske, ja, vi har 4-5 forskellige partners i Danmark, og det meste fokuserer sig måske på en eller anden branch, okay? Cloud eller lokal hosting, kan være Odoo online, eller så kan det være på deres egen server, det bestemmer I. Og så selvfølgelig har vi samme licenser, som jeg viste før os. Det var vores standard plan, og så var det også vores custom plan. Men vil man have et skræddersyet database, ja,
da gør partner anpasninger til jer også. Og implementeringsprojekt er i henhold til partners metodologi. Jeg arbejder ikke med partners, så det må vi spørge Gonzalo lidt mere om, hvordan deres metodologi går til. Odoo Direct, ja, her ved jeg alting, hvordan opsætningen er. Samme ting, cloud, så software as a service, eller så har vi SH. Det har vi allerede snakket om. Vi kan gå lidt mere i detaljer, også i Q&A session. Hovedsageligt standard database, ja, det er ikke helt rigtigt. Vi kan have både skræddersyede anpasninger, men vi får tænkt på, at partner de fokuserer sig lidt mere på, hvad kan man sige, lidt større, lidt mere komplekse databaser. Til forskel fra os, vi har forskellige afdelinger, hvor vi kan starte med os med simpelt, enkelt, kan vi sige, indbruger, dokumentation, igangsætning, that's it. Okay? Og vi bruger også vores quick start metodologi. Og det kan vi også snakke om lidt mere i, eller det har jeg allerede snakket om. Quick start metodologien er jo vores, enten med vores konsult, eller med vores dokumentation, eller YouTube-videos. Good. Vi går videre til vores Q&A session. Spørgsmål, feedback, ja. Vi kommer til at have, how much time do we have? Do maybe 15 minutes more. No, for the Q&A session. 15 minutes? Really? Yeah, okay. Yeah, vi gør det hurtigt. Vi har 15 minutter for spørgsmål og for feedback. Og så tak for, at I var med. Og ja, som sagt, helst på engelsk, så at vi får ind alle spørgsmål besvaret det hurtigt. Så at Gonzalo kan faktisk give indblik også på, hvad han har gjort for at udvikle Danmark. Okay, well, Lucas, thank you so much for the amazing presentation and for your Danish, of course. And I hope you like the presentation. Now we are going to have a time to go through the questions and any feedback you want to give us. Before starting with that, I just want really first to go back to the slide of the accounting, just to mention some points. So we're going to go the one before. Yeah. There we go. There we go. Yeah, perfect. Okay. So here is important. You will for sure have questions about this one, but just to anticipate some information, what does it mean to be compliant and certified in Denmark? What can you expect from this? So of course, many things. The first one is the localization, the Danish localization. So since today, on standard, you can use Odoo to manage all your accounting in Denmark. This means, of course, that we have the different Danish chart of accounts, the taxes, the VAT reports for Denmark. We also have very important the synchronization with the local banks.
and the electronic invoicing, the famous PEPL or nemhandel in Danish. For this last one, it's important to mention that the last features are being tested still, and we expect to release them before the Odoo experience, so before within the next 3 weeks. And of course, everything is translated in Danish. So that's the first part. Also, what does it mean to be certified? So the Danish Bookkeeping Act, so the Danish authorities, set different features, requirements that need to be fulfilled in order to meet this certification, which we have. Just to recap very fast, the first one is immutability of the data. So all the recorded transactions, they cannot be modified or deleted once that they are logged. If you change something, of course, it's possible, but it's also going to be logged. So whatever change you manage is going to be recorded. This is a legal requirement, of course. Then the second one is the safeguard of the data, so the security. The data, every day Odoo is automatically going to do a backup of everything that is in the database. So all the information and also all the attachment, receipts, everything that is in the database is going to be in a backup, and it's going to be stored in 3 different databases to maximize the security and the safeguard of all the data. Then the last one is the decryption. So while the data, when it's stored in the data centers, is fully encrypted, if you request to retrieve this information for you, Odoo can do it, of course, and this is going to be decrypted. So you will receive an SQL dump or a zip file where you can have your database with all the information. I think I forgot very important, one last point. All the information is going to be always available for the customer, at least for the last 6 years. This means that if while you have the subscription activated, you will always have access to the database, and the database is fully operational. If for one reason you decide to stop the subscription, you can still access the database to retrieve the information, so you can request any time to retrieve the information, and you can do this for the next 6 years. So while the law says that it has to be at least 5 years, we're giving 6. Why not? Yeah, 1 extra year. So yes, I wanted to make these points. Now, yes, we can jump to the chat. And I think you answered quite a few questions. I saw something about GDPR. There must be, but let's see if there are more. Good. Okay. So I don't have my glasses. Yeah, okay, we need your help. I just see this one very interesting. What happens if my company is not only in Denmark and we have offices in other countries? Is this something we could work with in Odoo? Thank you, Mr. Uhu. That's an excellent question. Yes, of course. So the first thing to take into consideration is that we have different localization packages. So in the moment that you install an Odoo database, from the settings, you can select the localization package from your country. You can check on the documentation which are the countries that have the localization. On top of that, there's a feature. This is something that might have been explained during the presentation, the multi-company. So inside of one database, you can have multiple databases, multiple companies. Can also be from different markets, different countries. So there are many features to explain here, but to answer the question, yes, of course you can. You can have different databases, one per each market with its own localization. And at the same time, since it's one single environment, because it's a multi-company, all the databases can be interrelated. For example, for the accounting consolidation, this is something very useful and very important to have. So yes. Very good answer. Thank you very much, Gonzalo. We have another question. I have a small business, 3 employees in total. I changed to Odoo in June. Generally, it's intuitive, but it takes a lot of time to learn, and all the small but important. Okay, yeah. Thank you for the feedback. That's not a question. I saw one question. Just GDPR. This we. I can make a point if you want about that one, because I think it's something very fair. So Odoo indeed is very intuitive, but it's still a ERP. So it's a powerful tool with different multiple configurations. And this is something that needs to take taken into account
That's why we offer different services to the customers, so an Odoo expert can always assist you. You can always reach us directly from our website. And we also count with all the official partners that can give you further assistance or a more local proximity help. So always feel free to reach Odoo and or a partner to evaluate and to make sure that you're making the best out of your configuration and of your database, of course. Yeah, we can even see that when we started in Odoo, that you just Definitely. get drained with or just bombarded with a lot of questions and just a lot of information. So yeah, of course, change is big, but sometimes change is necessary, and then we get to choose how we want to get help. Do we want this personalized approach with our consultants, or do we want to invest a little bit more time and save money and do this step by step? Okay. I see a question from Nicolas. So if you want to use Odoo as a B2B application, Odoo is the customer-facing application layer. What tutorials are available for the end user? Our customers are not IT literate. So we always recommend you to reach Odoo or a partner because, again, behind a ERP, there's a business, your company. So if something is wrong with badly configured, it could impact your business directly. However, all the documentation is available directly. You can access through your browser. You can put Odoo documentation. You can also have the e-learning. You can put Odoo e-learning, and you have a lot of documentation and videos that could help you and assist you with the configuration of your database. There's also just to mention a little shortly, there's a lot of Odoo enthusiasts in the world, and GitHub is our main platform. So on GitHub, you can actually ask questions in blogs and potentially get some good answers. Maybe somebody can even educate you. Be careful, of course, inviting people to the database, but you can book meetings like this, and there's since it's open source and there's a lot of enthusiasts, the help is there. It's just about being a little bit productive as well. Good. We have from Sigi, what do customers that have converted from other softwares to Odoo say was the biggest impact for them? Gonzalo, since you've been here for 5 years, I'm sure you have a lot of stories you can tell us. So it depends a lot on which software and what is the scope of the project and the size of the company. A very typical situation, of course, a startup, they will start with Excel or with nothing at all, some spreadsheets. We see that a lot. So basically the impact there is everything. First, the automation and how they can optimize their workflows, how they can have more visibility of the business with all the reporting, also all the opportunities and the gates that are open within Odoo for them. So basically everywhere. And for companies that are coming from other softwares, it depends which software. Many of them, they appreciate the flexibility. They appreciate the scalability. They appreciate how they can have the open source side of Odoo is also very important for them. So it's a very wide answer, honestly, but we can for sure discuss in user detail. Friendliness also, just being able everything that was presented in the documentation. But of course, you can always reach us. We can discuss which software are you using right now. And we can point out what things you will appreciate of changing to Odoo, of course. Good. Perfect. Well, thank you everybody for being in the presentation. Tag alle sammen, og this was basically the first step into a much bigger step into discovering and opening Denmark on a much bigger level. I hope you will join us also next time, and I hope you found the presentation interesting. Thank you very much also, Gonzalo, for your very, very, very valuable, what do you call it, dinosaur knowledge. Thank you so much. So calling me old, basically, but I appreciate the experience. Now you're going to get a little bit of a preview. So everybody who works in Odoo at a long time is actually referred to as a dinosaur. So I'm actually calling him an expert as opposed to old. Thank you so much then. And thank you everyone for attending. We are hoping to do more webinars. So of course, you can suggest some topics that you would like us to explain. And one last thing, very, very important. Also, we are more than happy to welcome you to the Odoo Experience. So it's one of the biggest events, business events in Europe. More than 1,000 talks, different topics,
different talkers. So we really encourage you to attend. If it's not physically, you can always attend virtually. So we hope to see you there. And thank you so much. Have a great day over there. Thank you. Bye-bye.